Hvad så, folkens? Her er mit gaming setup. Her er min Acer computer. Den har jeg mener nok til 6 GB RAM og 750 GB harddisk. Mener jeg. Jeg kan helt klart godt anbefale den til både net og gaming, og den er bare fucking god. Så er Windows 8. Ja. Mega godt. Og jeg sad lige og spillede Black Ops 2 på Xbox. Jeg er i Prestige. Prestige 1 og level 36. Og mit logo er sådan noget. DKN YouTube. Det er bare en kanal på YouTube, der snart bliver oprettet, mener jeg. Men så ja. Og her er mit joystick. Modern Warfare 3. Det kan jeg ikke lade anbefale, det er mega fedt. Det kostede 550. Nu koster det så 300, tror jeg nok. Og så min dør. Ja. Og her har jeg nogle spil. Black Ops 2, Modern Warfare 3, Saints Row 1, Red Dead Redemption og et bilspil, Saints Row the Third. Og nu tænker jeg nok, hvor fanden har du så lidt spil? Der har jeg faktisk ikke. Jeg har nok 14. Medal of Honor, FIFA 13, Assassin's Creed, Need for Speed Underground, det nye. Og WWE 10. Og den her, det der, hvor der får 6 spil med, Team Fortress 2 og sådan nogle portalspil og sådan noget. Og så er der en Red Type. Den her specielle æske fik jeg med. Og det her, det er bare en original æske. Ja. Ja, jeg kan helt klart godt anbefale de spil, man. De er mega fede. Ja. Også dem, jeg har her. Og så er min Xbox her. Xbox Slim. Den er ikke blank. Den er det der mat der. Du ved, ligesom, I ved, ligesom det der kul og det sort. Eller ja. Hvis jeg ikke har så er det en Xbox 360 Slim. 4 GB. Og det er med en touch-knap. Så jeg vil ikke lige pille ved den, fordi jeg er så godt nået jo. Og så tænker jeg garanteret, hvad er det for en ledning? Hvad er det til? Det er til mit joystick. Så den ikke får strøm, så den ikke hele tiden skal købe nye batterier. Sindssygt smart. Det kan jeg også godt anbefale. Ja. Og ja. Og hvis I vil have, jeg skal spille nogle af de spil, jeg har, altså for eksempel Saints Row 3, eller Saints Row 1, eller Red Dead Redemption, eller vi vil spille med Wanted, eller
den er en webtype. Så skriv det i kommentarfeltet, det I vil have, at optage og spille. Ja. Det er min gamle telefon. Nu har jeg en iPhone 4S. Jeg kan ikke engang finde laderen til den her. Ja. Den er ikke særlig stor. Altså, hvis vi nu lige kigger på cover, ikke? Se, det er min telefon, og nu laver vi lige det her, det er min iPhone. I kan godt se, hvad fedt der er størst. Ja. Jo. Jeg har også masser af covers. Jeg har det med Barcelona. Så det her, som der er blevet ødelagt i det der hjørne. Fokuser. Det der hjørne. Så er sådan en cover her. Det er silikone. Ja. Så er sådan lidt her. Lidt ligesom en pund. Og så det jeg er på nu. Kan jeg lige prøve at tage af. Det er sådan lidt her. Det er også silikone. Ja. Men dævlen da. Men bare stryg kommentarfeltet, hvad det er for et spil, I vil have til optage. Og de spil, I kan vælge imellem stryg kommentarfeltet, som I gerne vil have til optage, altså filme og spille på samme tid, det er, der er en webtype, og en Saints Row 1, Saints Row 3, Red Dead Redemption og Need for Speed Most Wanted. Og ja. Ja. Det var så det. Og jeg ved ikke, om du hørte det selv dumt, men jeg havde ikke tid til at ordne det. Jeg stod bare, ja. Men det var det. Husk at like og subscribe, hvis I kunne lide videoen. Og I må meget gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvad for nogle spil jeg skal, eller hvad det er for nogle spil jeg skal spille, og så optage. Altså dem jeg lige har sagt, I kan vælge imellem. Ja. Kan I have det? Ja. Hej.